Resonanslisten er ikke et traditionelt parti. Vi er noget andet. Vi er en bevægelse, der arbejder for at gøre beslutningsmandatet mere fleksibelt og gennemsigtigt i vores lokalsamfund. Det handler ikke om de klassiske skel mellem højre eller venstre. Det handler om selve metoden. Det handler om at give dig og alle andre borgere mulighed for at påvirke beslutningerne løbende. Indflydelse skal ikke være noget, vi kun har hvert 4. år ved stemmeurnerne. Vi tror på, at indflydelse bør være tættere på dem, det rent faktisk handler om. Dig og din hverdag. Når vi taler om struktur, der taler vi om, hvordan vi organiserer vores fælles samtale. Vores principper er enkle. Vi vil skabe en direkte linje mellem borgerens stemme og de politiske beslutninger. Et mandat bør ikke være låst fast i 4 år. Det skal kunne flytte sig, når virkeligheden gør det. Målet er at fjerne den barriere, der ofte opstår mellem rådhuset og dagligdagen. Beslutninger om vores veje, skoler og miljø påvirker os hver dag. Derfor skal vi løbende have indflydelse. Dette er en strukturel ændring af, hvordan vi tænker lokaldemokrati. Resonanslisten er din mulighed for at genvinde kontrollen over dit eget mandat. Vi tror på et demokrati, der resonerer med borgerne, som lytter og reagerer i realtid. Læs mere og bliv en del af bevægelsen på resonanslisten.dk.